Hej alle sammen, vi er tilbage, Hej og vi alle vil gerne sammen. spille OP Prison. Og vi Ja. har allerede spillet det et lille stykke tid, og vi er nået til rang B. Og vi har rigtig meget, vi skal nå i dag, så lad os komme i gang. Lad os gøre det. Lad os gå amok, Nick. Ja. Lad være med, du må ikke stoppe, Nick. Bare kør på. Okay, der er kul. Vi skal kulblokkene. Nå ja, jeg var fuld. Nå. For helvede, Anders. Det satte sig med jorden, mand. Undskyld. Kraftedeme med jorden. Lad Undskyld. fuld uden mig. Lad fuld og drik fuld, mand. Jeg er en dancing fool. Kæft med det pis. Well, I built that. Jeg elsker kummak. Kom her, sissy. Jeg elsker det her, mand. Okay, mate. Det kører. Okay, ja. Hey, Nick. Nick. Nick, hvis du kommer ned i bunden, der er alle vi andre. Vi holder os nede i bunden, mand. Nå. Jeg vil være op top. Frem toppen af Jeg tror, jeg snart er fuld igen. Nå, vi ses. Er du allerede ranket op? Ja. Fedt nok. Ses du. Ses i C. Yes, jeg skal bare lige sælge. Jeg fik 300.000 for mine ting. Og jeg er allerede oppe på 900 eller andet, så... Har du 900.000? Anders, sagde du lige, du har 900.000? Ja. Nå, nu skal vi betale 1 million. Bare en godt. Nå, lad os gå gøre. Lad os mine. Fuck yeah! For meget, yes, meget jern! Yeah! Hvad er der sket her, mand? Der er jernblok og alt muligt nu. Nu er jernblok. Fedt nok, mand. Yeah. Mine Det er mine, Nick. Du kan ikke tage dem fra mig. Det er mig, der elsker mine. Det kan godt være, men jeg elsker at farme. Ja, yeah, farme lort. Ah! Er der noget sten her? Nej. Det er endelig noget, jeg kan lide. Nå, mangler noget Don't give up. kulblok. There is so much to live for. Jeg mangler nogle kulblokke. Og så er færdig. Ja, og så skal jeg se hvor mange penge jeg får for det. Okay, jeg skal også lige sælge, så kan jeg bare ranke op lige med det samme. Det tror jeg ikke. Det tror du ikke om? Okay. Ses, Anders. Jeg ringer op. Derfor, Anders. Jeg sidder ikke lige to på. Fordi jeg er lige... Nu skal vi have 10 millioner. 10 millions. Ja. Så er der nok et stykke tid. Det mener du simpelthen ikke? Jo, Anders. Anders, det mine er kraftedeme. Okay, så er jeg død. Anders, hold kæft. Non. Så er det, Anders. Anders, det er det præcis det samme. Der er for meget jern og kul. Det er det eneste, der er. Som sædvanligt, Anders. Undskyld. Det er så dig med det lort der, altså.
Og så skal jeg nogle jernblokke. Så kan jeg måske rank op igen. Fuck, det er nemt, mand. Har du allerede 9 Der er millioner, også en eller hvad har du? kugle, altså. Hvad? Nej. Nej, stop dig af, mand. Eller har du kun 7 millioner? Jeg har kun 100.000. Jeg har ikke solgt noget nu. Der. Og bam. Hey, kan jeg få et hjem? Hvis man kan få et hjem, det vil være dejligt. Så kan man bare skrive skråstreg home, mand. Ja. Jeg har kun 3 millioner, så er noget min igen. Jeg elsker det her. Det er bedre end normalt prison. Så vi skal nok lave flere af. Så skal vi nok lave på et tidspunkt. Ja, vi laver den fra den samme server på et tidspunkt. Vi var inde på sidste gang. Gør det ikke? Ja, mand. Den prison er bare mega mærkelig. Ja. Vi kan ikke helt fatte det, fordi der er PvP-zone overalt, synes jeg. Ja, for fanden. Det er pisse, det er det. Og Jeg gør kan det godt fatte det. Jeg ved med, at du ikke engang har råd. Hvad skete der lige der? Hvad? Hvad skete der? Jeg røg lige pludselig bare ud på min forskærm, men heldigvis kom jeg ind på Minecraft igen. Det var godt. Nok fordi, at der er så mange, der hakker eller miner lige nu. Nå, nu er det Nå, det er fordi hele minen skulle reset. Bam. Hvor mange millioner er du oppe på? 3. Jeg er på 6. Ja. Motherfucker. Ja, man. Så er man nede på bunden igen. Anders, mange gange har du set her. 2. Jeg har kun set 2 en gang. Derfor. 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 Hey, Nick. Ja. Can I ask you a question? Ja, du er creme igen. Nej, det var ikke det, Jeg jeg ved ville godt, spørge. Anders, jeg ved godt, du er piscreme. Are you stupid? Ja, Anders, det er du, ja. Nej, jeg ved det godt. Hvad? Hey, hvad sagde du lige om mig? Hvad? Du ved godt, hvad jeg sagde, din. Ikke klar. Nick, tror du kan overleve en bjørn, der angriber en? Angriber hvad? Ja, kan du huske ham der glas der, jo? Der overlevede den der bjørn der. Nå, filmen der. Ja, i biffen. Ja. Den var da meget god. Ja, men Men hold fast, den var faktisk rimelig urealistisk. nej, det var den ikke. Men nogle steder var den altså. Nej, Anders, det film var lavet rigtigt i virkeligheden, Anders. Ja, hvad med bjørnen? Det var også virkelig. Eller ikke rigtig virkelig, men det var bare Nej, sådan ikke computer- rigtigt, men de havde filmet bjørnen, selve rigtig bjørnen med ungerne. Ja. Men ikke selve angrebet. Nej, men det er godt lavet. Jeg må ikke. Nå, vi må hellere komme tilbage til Minecraft. Og snakke om det. Plan. Hey Nick. Er du fuld igen? Ja. Snart. Det var godt. Det er utroligt, at jeg hele tiden bliver så sulten i det her game hele tiden, altså. Ja, man. Jeg kan godt forstå, at du er sin sulten. Du kender mig. Om lidt. Du overlever ikke det her. Nick, skal vi sige, at vi ranker en gang op mere, så... Nå.
Nå, vi ses, se. Hvad? Nå, se det, hvad? Yeah. Jeg kommer. Så hold dog kæft! Hold kæft! Med. Du skal holde kæft med pisten. Okay, så kommer vi igen. Anders, så hold dog kæft. Med. Med hold kæft. You can't tell me what to do. Jo. Nope. For jeg er din far. Det vidste jeg ikke. Nej, det gjorde du ikke. Nej, det gjorde jeg ikke. Hey Nick. Der er altså mest kul og jern lige her. Der er ikke nogen nye ting her, synes jeg. Jeg glæder mig til, at det bliver diamantblokke, vi når op til. Men på et tidspunkt tror jeg, det bliver PvP-fight. Imens man miner. Ja. Jeg er fuld igen. Ups. Det koster 25 millioner at ranke op nu, Nick. Så stykke tid. Der er derovre, sælger man. Okay. Der, sådan der. Jeg er oppe på 5 millioner igen. Så hold nu kæft, Anders! Med. Med at skide bukserne hele tiden. Undskyld. Tak. Men Nick. Du er grim. Hvorfor? Fordi du er en pissegrim, mand. Aha, hvorfor? Jeg fatter det ikke Fordi helt. du er lortenlyd, og fordi du ligner lort. Undskyld. Ja, tak for at du sagde undskyld. Det er din egen skyld, du ligner lort. Fordi du skulle skide i ansigt hele tiden. Nick, kig lige her. Ind på chatten. Okay, det kunne den bare ikke lige klare. Du sagde bare nej, og hvad så? Og hvad mere? Og hvad med, mener du med? Au, au. 6 millioner, dejligt. Så er kraften ud af min. Er du allerede nået til rang G? Nej, Jo. jeg har 6 millioner, sagde jeg bare. Altså nu stopper du. Med. Med ski. Undskyld. I morgen. Hvad sagde du? Ja, fuck, sagde du om min mor? Hvad? Sagde du noget om min mor? Måske. Din tykke lort. Nu er jeg på 10 millioner, Nick. Skal jeg lige ranke op for dig? Anders, du kom på 10 millioner, det er 25 millioner, Anders. Jeg ved det godt. Jeg skal op på 10 millioner igen. Det er ikke sjovt. Hej, Nick. Fuck af! Nej. Det er min mine. Nej, det er. Du kan ikke få hatten for sig selv. For dig selv, man. Jo. Hvad skal Nej. dig, Det er min jernblok, det der. Yes. Og min kul. Nø. Got it. I got it. I got it. I got it. I got it. Lad mig se, her er fuld. Ja, nu har jeg ting igen, mand. Ja. Ses, Anders. Måske skal jeg til næste rang. Måske bliver mere rang. Hvorfor flyver der en sky igennem det hele? Fordi der er en skide på Nå, dig. det er fordi, at de har bygget den her selve mine heroppe i luften. Op i dit ansigt. Anders, op i dit ansigt. Op i mit ansigt? Ja, spærre. Hvorfor op i mit ansigt? Det ved jeg ikke. Jeg ved Hvorfor, ikke, Nick? hvem der lavede det. Hvorfor? Jeg ved det ikke. Hvorfor? Jeg Forklar mig det bare. Jeg ved ikke, hvorfor! Forklar det du bare. Jeg ved det ikke! Jo, du gør. Nej! Så bare ikke at sige det.
Hold nu kæft! Med. I lort! Nej. Ej. Nick, hvor sælger man? Der, okay. Anders! Jeg kan ikke sælge det! Nå, Anders! vent lige. Nå, Anders, du... Nick, tror du ikke, vi stopper her? Hvorfor? Fordi jeg skal nemlig lukke... Skal du noget? Yep. Okay, så går vi op. Ja, Nick, du kommer lige op. Ja. Og farvel alle sammen, vi ses igen. Vi laver part 2 i morgen måske af den her OP Prison her. Nå, vi ses!